For en 6-7 år siden, hvor meget det var, der sagde du ville gå til, at det skulle være gratis at køre over Storebæltsbroen. Det har du ikke nået endnu. Nej, jeg tror... Du troede, vi skulle have en hånd her. Ja. Vi er heller ikke nået ned på 50% i skat endnu. Vi leverer dog en skattelettelse indværende ud igen. Det er det, man siger. Gud ved hvilken gang. Jeg har stået her snart i rigtig mange valgsæsoner. Hej Jens Erik. Held og lykke med det. Tak skal du have. De taler om mange hverdagsting. Gymnitter til Odense. Noget med en kanalforbindelse, som vi det er rent togsnak. Aldrig hørt så meget vrøvl på så kort tid. Men folk er selvfølgelig også lidt bekymrede for, hvordan det her folketingsvalg ender. Og går nedad. Og lad nu med at lade det være for stift. Det er godt, at vi går hyggeligt sammen. Lene, du har familie i Danmark og Trykker Danmark. Okay, jeg går nok kun forberedt noget på det trygge, men... Familie kan du bare. Jamen, valgkamp handler både om fokus og fysik. Politimanden kørte rundt i min patruljevogn og samlede I morges står Bent op 5:30, så er der aviser, der er telefoner, der bimler, der er de første interviews. Vores børn og børnebørn skal også have en tryg fremtid. Så er det at køre i bil i 2 timer, sidde og arbejde i bilen, så er det 2 møder, så er det 2 større tv-interviews, så er det præsentationsvideo til DR, så... Og få fundet Helle Thornings citater frem omkring deres skattepolitik, hvor det er ude på en voldsom slingrekurs. De dage, hvor der er et SI, det må være de dage, hvor der er skattestop, og så de dage, hvor der ikke er et SI ugenavn, der er der ikke skattestop. Den generation selv bestemme, i stedet for at du fra Christiansborg skal bestemme. Hun kører jo den der gamle grammofonplade, hun har rejst rundt med velfærd eller skattelettelser. Det er jo ligesom, når vi trykker ind på næsen, så kommer der velfærd eller skattelettelser. Og hvordan kan det være rigtigt, når jeg lever på en udboende SU, at jeg skal betale til de riges skattelettelse? Du har en del postulater i din tale, men når du taler de riges skattelettelser. Altså vi er jo, du kan godt høre, at vi er på et gymnasium, hvor der er mange, der hælder til venstre. Du har eksporteret uran i Afghanistan og Irak. Det er gymnasium, når vi er på sådan et almindeligt gymnasium. Der sidder nogle konservative, men det er godt, det ikke er den her sal, der skal afgøre folketingsvalget. Velkommen til. Vi er glade for at se dig. Jeg har et arbejdsfællesskab med Pia Kjærsgaard og haft i en årrække. Det betyder jo ikke, at vi har det samme værdifællesskab. Og det har vi ikke.